Hej, nu skal I lære lidt om scapulas bevægelser. Scapula kan bevæge sig frit, og som udgangspunkt er scapula let upward rotated, men så længe det er placeret ensartet, er der ikke en præcis normalstilling. Scapula kan lave 8 bevægelser. Den første bevægelse, I ser på videoen, er elevation, hvor scapula glider op på thorax. Det modsatte af det er en depression, hvor scapula glider ned på thorax. Scapula kan også lave en retraktion, hvor de to scapulaer glider sammen. Og det modsatte til det er en protraktion, hvor at scapulaerne glider væk fra hinanden. Scapula kan lave en upward rotation, hvor cavitas glenoidale peger op. Og det modsatte til det er en downward rotation, hvor cavitas glenoidale peger ned. Derudover kan det også lave en internal rotation, hvor margomedialis bliver tydeligere. Og det modsatte til det er external rotation, hvor margolateralis bliver tydeligere. Derudover kan scapula lave 2 bevægelser mere, som I ikke kan se på videoen. Det er et anterior tilt og et posterior tilt. Anterior tilt er når angulus superior er vippet anteriort, og et posterior tilt er når angulus superior er vippet posteriort. Farvel og tak, og held og lykke med at lære scapulas bevægelser.